Verden her i januar. Mit navn er Miranda Kørgaard, og i aften har vi nogle meget interessante gæster. Vi har Grete Nielsen fra Dansk Folkeparti. Og vi har Camilla Azul fra Radikale Venstre. Vi har tænkt os at diskutere EU og Danmarks 4 forbehold. Mange tak, fordi vi måtte komme. Vi går direkte til sagen. Lad os høre jeres holdninger til EU. Som repræsentant for den radikale venstre ønsker jeg at blive fuldt og helt medlem af EU. Jeg vil skabe et grønt og velstående EU, som fortsat er i front for demokrati og velfærd. De grænseoverskridende udfordringer, som alle europæiske lande står overfor, skal løses gennem et stærkt, forpligtende og internationalt samarbejde. Grænseoverskridende udfordringer kan ikke håndteres af nationalstaterne alene. Jeg mener, at der er noget helt galt med den måde, EU fungerer på. De åbne grænser, den økonomiske krise og den frie bevægelighed har skabt store problemer for alle medlemslandene og Danmark. Dansk Folkeparti ønsker derfor fundamentale ændringer, hvorpå på den måde, som landene samarbejder på i EU. Det er meget stærke meninger, men nu har vi det på plads. I har meget forskellige holdninger, også i forhold til de 4 forbehold, som Danmark har i EU. For kort at fortælle, hvad de 4 forbehold omhandler, så drejer det sig om forsvar, retlige og indre anliggender, som f.eks. domstol og det, der kun omhandler Danmark, og det omhandler også euroen samt unionsborgerskab. De 4 forbehold er uden for aftale med EU, og med disse forhold er der dele af samarbejdet i EU, som Danmark ikke deltager i. Hvad er din mening om de 4 forbehold, Camilla? Vi ønsker at afskaffe alle Danmarks forbehold. Jo før, des bedre. Og vi vil ikke være med til at indføre et nyt flygtningeforbehold, som regeringen ønsker. De udfordringer, vi står overfor i Danmark, er nemlig ikke afgrænset til Jylland og øerne. Vores europæiske naboer tumler ned med de samme ting. Vi er nødt til at finde en fælles løsning af EU på de grænseoverskridende udfordringer. Det nytter ikke at stå udenfor. Men hvis vi følger jeres ønsker om at afskaffe vores forbehold, så mister vi en del af vores nationalitet. I vil gerne have euroen, vil I ikke? Jo, vi vil gerne få indført euroen. Siden alle de andre lande også har fået indført euroen, vil det være en fordel, at vi også gør det. Men prøv at høre, fjerner vi kronen, så fjerner vi også en del af vores danske nationalitet. Hvis vi indfører euroen, bliver vi en del af et stort fællesskab, og vores handelsmuligheder bliver forbedret markant. Vi er stadig en del af fællesskabet. Det har vi altid været. Danmark er en respekteret nation, som mange lande ser op til. Vi har intet at frygte i forhold til at blive holdt ude for fællesskabet. Vi er en respekteret nation, men vi glipper en masse møder og traktater. Med alle disse forbehold udelukker vi os selv fra en masse diskussioner, og så virker vi inaktivt set udefra. Vi er ikke inaktive, som den danske nation vi er, med en masse grundværdier af danske traditioner, ser vi til for siden på specielle punkter, da vi har brug for at fastholde vores traditioner, som gør os til de danskere, vi er. Vi er heller ikke de eneste med forbehold. Vi er ganske rigtigt ikke de eneste med forbehold, men de forbehold, vi har, er meget omfattende. Lad mig nævne nogle andre, der har forbehold. For eksempel, vi har Polen, som har fået en protokol, der i praksis sikrer, at man fortsat kan forbyde abort og diskriminere i forhold til seksualitet. Der er også Irland, der som i led i en folkeafstemning i 2008 fik garanti for, at EU ikke ville blande sig i blandt andet abortspørgsmål. Men prøv her, uden vores forbehold, så vil vi miste en masse af vores danske værdier. Vi bliver også nødt til at følge med tiden. Ja, men det kan vi sagtens gøre med forbehold. Det er præcis det, vi ikke kan. Forbehold holder fast i forældede elementer, og det, som vi er bange for at ændre på. Det har intet at gøre med at være bange. Dansk Folkeparti er tilhænger af et åbent og demokratisk Europa. Men vi modstander udbygningen af den europæiske union, og vi bekæmper alle forsøg på at skabe en europæisk forbundsstat, altså en føderation, sådan som de tidligere EU-traktater har taget sigte på. En forbundsstat flytter magten væk fra det europæiske folk og indfører et elitestyre, som kun formelt er demokratisk og under alle omstændigheder er meget langt væk fra borgerne. Borgerne ikke får nær så meget indflydelse, hvis vi går for vidt med EU. Det er ikke langt fra borgerne. Jeg er helt uenig. Ved at tage ansvar i Europa, så har vi ansvar for Danmark. Men for at få fuldt udbytte af det forpligtende og solidariske fællesskab, som EU udgør, skal Danmark helt ind i kernen. Derfor er Radikale Venstre tilhænger af at afskaffe de danske rets-, forsvars- og euroforbehold. Fordel vil aldrig kunne opveje det store tab, vi får, hvis vi sælger ud vores danske identitet. Vi er allerede en stor del af det europæiske fællesskab, meget stor i forhold til landets størrelse. Og vi har stor indflydelse på en masse forhold. Flere forbehold vil kun gøre Danmark stærkere.
Når EU står sammen, taler vi med stor vægt på den internationale scene, og EU er Danmarks bedste mulighed for at få indflydelse på klodens fremtid. Derfor vil vi, Radikale Venstre, arbejde for en langt tættere koordination af udenrigspolitikken. Og vi vil have som mål, at EU vedbliver med at være frontløber i kampen for fred, demokrati, menneskerettigheder og muligheder for alle. Vi har allerede stor indflydelse på klodens fremtid. Men er det retfærdigt, at vi har alle disse forbehold? Lad mig lige ridse historien op. I 1991 blev der lavet en traktat i Maastricht mellem medlemslandene i det daværende EF. Traktaten blev underskrevet den 7. februar 1992. Samme år stemte et flertal af danskerne nej til den foreliggende traktat, men Danmark fik forhandlet en aftale på plads, som betød, at Danmark ville kunne godkende Maastricht-traktaten, dog med forbehold inden for 4 områder. Ved en folkeafstemning i Danmark blev traktaten i første omgang nedstemt, men ved en senere afstemning vedtaget sammen med Edinburgh-aftalen, og traktaten trådte i kraft 1. november 1993. Edinburgh-aftalen er en særordning vedrørende Danmarks medlemskab af den Europæiske Union. Traktaten består af 53 artikler, og den omdannede det europæiske fællesskab, også kaldet EF, til den Europæiske Union, EU. Mange andre lande, der er medlem af EU, har ingen forbehold, men det har Danmark. Hvad siger I til det? Man skal jo se på, hvad vi bidrager med i forhold til, hvor lille en nation vi egentlig er. Vi bidrager meget stort, så det vil på sin plads at have forbehold. Hvis vi vil være helt og fuldt medlem af EU, så går det ikke, at vi har de forbehold. Det kommer til at se ud, som om man føler os hævet og kræver særbehandling. Det giver jo ingen mening. Vi kræver ikke særbehandling, men vi kan bare ikke acceptere os og melde os fuldt ind i EU, da alle lande har forskellige kulturer, og vi ønsker at bevare vores. Præcis ligesom vi værdsætter, når andre lande også kæmper for at bevare deres kultur. Jeg beklager meget, men vi har ikke mere tid i aften. Jeg håber at se jer igen i morgen kl. 7, når vi fortsætter debatten om EU. Og husk, I kan deltage online i debatten lige nu med en masse andre partier. Mit navn er Miranda Kørgaard, og vi ses.